Du kan lide at arbejde nede ved spaghetti og kage. Det er bageri. Er det mig, I skal spørge, eller tror du ikke, det er Mathilde, I skal spørge? For jeg Du kan også bare spørge Mathilde. Så Peter, han kan godt svare. Synes du, det er sjovt at arbejde nede ved kage? Ja. Laver du selv kagen? Sammen med de andre. Nå. Jeg troede ikke selv, du kunne lave kagen. Men kan du godt lide den kage, I laver? Ja. Nå, men det var det. Farvel. Goodbye. Hej hej. Synes du, det er grineren at arbejde i cirkus? Nej. Nå, det var det. Farvel. Nej. Jeg går lige over og spørge min mamma. Okay. Synes du, det er sjovt at arbejde her? Nej. Nå. Synes du, det er sjovt at arbejde her? Synes du, det er sjovt at arbejde her, Camilla? Ja. Nå, godt. Synes du, det er sjovt at arbejde her? Ja. Nå, okay. Spørg ham til her. Er det sjovt? Ja.